Jamen, så forventer jeg, at taxaen den holder dig, når jeg kommer ud. Ja, der holder så ikke nogen taxa. Altså, den skal være der for 5 minutter siden. Men hvor lang tid går der? 20 minutter? Nej, det er simpelthen godt nok. Jeg finder noget andet. Følg. Det er lufthavn, tak. Gerne hurtigt. Hvor jeg glæder mig til ferie. Skal du også på ferie? Nej, skal jeg ikke. Nå da. Jamen, hvad skal du så? Det er en lang historie. Jeg elsker lange historier. Vi står jo alligevel i kø. Næste. Kæmper støtte i US 303 og 1045 med destination Kastrup Lufthavn er desværre forsinket på grund af det tunge snevejr. Ventet afgang er ændret til 12:30. Det ser ud til, at vi skal vente lidt længere alligevel, eller hvad? Længe nok til, at du kan nå at fortælle mig din lange historie. Jeg skulle bare have været til et møde i København kl. 1, men det når jeg ikke. Nej, det bliver lidt svært. Hvad skal du så? Jamen, jeg havde lige brug for en pause fra arbejdet, så jeg har bestilt en spontan tur til Miami. Okay. Ja, bare man har tid til sådan noget. Det er sådan, jeg har valgt at leve livet. Det er